gamer. Ikke tid. Jeg er også bare den eneste, der vil fællesskab på den her skole. Vi ligger med over i hallen og spille multisk egentlig. Jo! Lad os gøre det aktivt! Ja! Ej, jeg mangler virkelig bare at skrive mange midtbøger. Ja. Kom ind! Hej, Hej! Har du risen? Må jeg godt Jeg smage? har jo ikke nok smag længere. Ja, de er helt vildt gode. Kan du gribe? Jeg har godt gribe. Yeah. Tak. Ja, der er klokken mange. Jeg er klar tilbage. Tak for Lynge. Tak, Lynge. Vi ses. Hej. Jeg mangler virkelig bare at skrive mange midtbøger. Jeg kan skrive sådan. Hej, så laver I. Hej, Lynge. Hej, Lynge. Risen. Må vi smage? Må vi godt smage? Og de er virkelig gode. De er virkelig, virkelig Åh, så må I da gerne. Ej, hvor er du sød. Tak. Tak, Lynge. Tak. Tak. Venner, vi deles. Eller? Okay, så laver vi den her. Ja, for på efterskole, der er delespil. Eller? Ja. Det skal være et mest dårligt. Der er koldt. Hey, vil I med på sangen og købe chips? Åh, det er det er virkelig gerne. Du er godt på fisk i dag. Det var helt vildt lækkert. Ja, virkelig lækkert. Vil I ikke med på sangen? Det der festhummer lort. Ej. På ånden spiser vi æbler. Oh shit! Hey bro! Her, I skal jo nok stoppe med at ødelægge fællesskabet, ikke også? Gider I ikke holde kæft, når jeg sidder og prøver for... Hold nu kæft, når jeg sidder og prøver at forklare nogle ting! Slap dog af. Jeg er fuldstændig afslappet! Kom med det, der var dig, og spring det vandsbærede vej, og vi vil få opleve det. Fællessang er fællesskab. Skal vi ikke gå i handel og spille shootout? Ej, jo, god idé. Det er sjovt, når vi I'm so lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. Skal vi ikke gå i handel og spille shootout? Ej, jo, god idé. Skal du ikke bare? Jo, helt klart. Ej, hvor fedt, ikke? Vi netter alle sammen. Lige skal være med at røre. Vi har et close-up af Mette B. Ninjaen kommer flyvende. Og stopper ved Mette B. Jeg har slikket på det her. Nu er det mit. Hvem tager det? Jeg mangler virkelig bare at skrive mange midtbøger. Det gør jeg virkelig faktisk også. Jeg har kun skrevet 12. Og der var Det ved jeg faktisk en ikke. rigtigt. Ja. Altså nu bliver det bare akavet.